Men først teaterfestival med Anders Behring Breiviks ideologiske skrift, Manifest 2083, som teater, der skabte stor debat. God aften. Mit navn det er Olaf Højgaard. Fredag den 22. juli 2011. Der sidder jeg i et sommerhus i Nordjylland, Tour de France. Det er en af de afgørende etaper med finale på Alpe d'Huez. Kampen mellem Andy Schleck og Contador er gået ind i den afgørende fase. Pludselig bliver cykelløbet afbrudt. Der stilles om til studiet. Studieverdenen fortæller, at der er sket et terrorangreb i Oslo. Et angreb på regeringsbygningen. Cykelløbet fortsætter. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg hørte om Utøya. Jeg sad og så reaktioner på dagens cykelløb, tror jeg. Det næste, jeg kan huske, det er den der breaking news-bjælke. En mand går rundt på en ø og skyder. Så jeg så cykelløb, cykelkommentatorer og stigende dødstal. Pludselig stod der, at en hvid mand af norsk oprindelse var pågrebet. Da jeg senere ser billeder af den anholdte, finder ud af, at manden har efterladt et manifest på mere end 1500 sider, bliver jeg for alvor engageret. Hvad får en 32-årig norsk mand til at iføre sig politiuniform, udløse en bombe under det norske statsministerium for 2 timer senere at begynde en 80 minutter lang massakre, der i alt koster 77 mennesker livet? Jeg gik i gang med at læse Manifest 2083. Noget af det første, jeg lagde mærke til, det er forfatterens politiske engagement. Allerede på side 18, der udpeger han sin fjende. Politisk korrekthed. Multikulturalisme. Han starter sådan her. Vesteuropa er blevet overtaget af en ideologi, der går under navnet politisk korrekthed. Det tror nogen er en vittighed. Det er det ikke. Det er dødelig alvor. Politisk korrekthed søger at ændre alle regler, formelle som uformelle, der styrer relationer mellem folk og institutioner. Den vil ændre opførsel, tanker, selv de ord, vi bruger. Hvem eller hvad, der kontrollerer sproget, kontrollerer også tanken. Det kan der jo godt være noget om. Herefter kommer han med en historisk udredning af, hvordan politisk korrekthed er blevet den bærende ideologi. Det handler primært om, at vi siden 2. verdenskrig er blevet forskrækket over at se, hvad der sker, når man sætter et folk over et andet. Som modreaktion er der indført en lighedstankegang, altså at alle er lige. Det mener Breivik strider mod vores natur. Og det er jeg sådan set enig i. Den lighedstanke kalder han både marxisme, multikulturalisme og politisk korrekthed. Hvilket kan gøre teksten svær at forstå, fordi han begrebsmæssigt er inkonsekvent. Han fortsætter sådan her. Hvad sker der med europæere i dag, når de antyder, at der er forskelle mellem etniske grupper? Eller at de traditionelle sociale roller mellem mænd og kvinder afspejler deres forskellige natur? Eller at homoseksualitet er moralsk forkert? Hvis der er tale om offentlige personer, bliver de trukket gennem lortet, skal ydmygt undskylde i det uendelige. Hvis de er ansatte i private virksomheder, risikerer de at miste deres arbejde.
Hvordan kan vesteuropæere bekæmpe politisk korrekthed og genvinde deres samfund fra kulturmarxisterne? Det er ikke nok bare at kritisere politisk korrekthed. Hvis vi vil overleve, må vi genoprette tanke- og ytringsfrihed i vores lande. Vi er nødt til at kende vores fjende. Så Anders Breivik er altså i kamp for ytringsfriheden, og den politiske korrekthed er fjenden. Men var det derfor 77 mennesker skulle dø? Den 30. august 2011, der holdt jeg et møde med Café Teatret, og vi besluttede at lave en forestilling med udgangspunkt i manifestet. Og det var der min jagt på Anders Breivik begyndte. På side 1378, der fandt jeg den her beskrivelse af, hvordan hans politiske engagement startede. Da jeg var 16-17 år, meldte jeg mig ind i Fremskridtspartiets ungdomsorganisation FPU, fordi de var imod immigration og for det frie marked. Hver eneste journalist i landet anså dem for at være racister på grund af deres anti-immigrationsprogram. Fremskridtspartiet var under konstant beskydning fra alle medieorganisationer, NGO'er, alle andre politiske partier. De blev kaldt racister og nazister og var generelt mærket som fascistiske svin. Fremskridtspartiet appellerede til mig, fordi jeg havde oplevet hykleriet i samfundet på første hånd. Og allerede dengang vidste jeg, at de var det eneste parti, der var i opposition til multikulturalismen. Det blev tydeligt for mig, allerede tidligt, at hykleriet i samfundet var så fremherskende og overvældende. Omkring år 2000, der indså jeg, at den demokratiske kamp mod islamisering af Europa var tabt. Det var gået for vidt. Det er simpelthen ikke muligt at konkurrere med demokratiske midler mod regimer, der importerer millioner af vælgere. 40 års dialog med multikulturalisterne var endt med en katastrofe. Det vil nu kun tage 50-70 år, før vi, vesteuropæere, er i mindretal. Så snart jeg indså det, besluttede jeg at udforske alternative former for opposition. Kunne jeg komme tættere på Anders Breivik? Tættere på at forstå, hvorfor jeg ville være ham. Prøve at se verden med hans øjne. Så jeg måtte bare gå ind i hans mørke. Der er en del dagbogsoptegnelser i manifestets sidste del, og her fortæller han om, hvordan han fremstillede den bombe, som sprang under regeringsbygningen i Oslo. Tirsdag den 24. maj. Gødningspillerne. Gødningspillerne, som jeg skulle bruge til at fremstille bomben, havde ikke absorberet noget diesel overhovedet i løbet af de sidste 24 timer. Jeg konkluderede, at den eneste fremgangsmåde var at pulverisere de 5 gange 600 kilo sække med 2700 AN-gødning. Breivik, han anvendte 5 af de her. Jeg har kun en. Jeg kunne ikke lade være med at se den gård for mig, som Anders Breivik boede i under fremstillingen. Jeg rengjorde betongulvet i laden grundigt. Og hældte omhyggeligt 50 kilo gødning ud over det. Ja, her er kun 10 kilo, men Breivik anvendte 50 kilo ad gangen. Jeg rullede den 50 kilo tunge håndvægt frem og tilbage hen over det for at knuse det.
Jeg brugte kost, skovl, til at samle det pulveriserede AN op, for det havde optaget for meget fugt fra luften. Jeg var sikker på, at den her metode, den vil virke. Men til min store skuffelse, så mislykkedes pilleknusningen fuldstændig. Pillerne blev kun delvis knust, og det viste sig, at rulningen af håndvægten meget anstrengende arbejde. Pillerne viste sig at optage fugt fra luften langt hurtigere end beregnet. Pulver var ubrugeligt. Onsdag den 25. maj. Stort tilbageslag. Jeg besluttede at søge trøst. Forsøge at genoprette min moral, som var helt i kulkælderen. På restauranten i den nordlige by bestilte jeg derfor en 3-retters menu. Jeg justerede min plan. Jeg havde tidligere hørt om en marxistisk-terroristisk forræder fra de tidlige 70'ere. Jeg mener, han blev kaldt Barter. Eller kun det havde været Meinhof. Jeg husker at have læst, at han brugte elektriske mixer til at knuse AN-piller i sin lejlighed. Han havde brugt flere samtidig for at øge effektiviteten. Hvis elektriske mixer fra 70'erne kunne gøre det, så må moderne mixer med sikkerhed også kunne. Torsdag den 26. maj. Shopping af blendere. Jeg købte 12 stationære og håndholdte i forskellige mærker til testning. Fredag den 27. maj. Jeg starter med at knuse piller. Teste de forskellige blendere. Mere end halvdelen af dem totalt ubrugelige. En egnet blender skal sikre uhindret cirkulation og sørge for en fuldstændig knusportion inden for en rimelig tidsramme. Electrolux, den perfekte blender, kan knuse 95% af pillerne i portioner af 0,5 til 0,7 kilo på 20 til 35 sekunder. Lørdag den 28. maj. Den stationære Electrolux findes i begrænset antal. Jeg bliver nødt til at køre hele dagen for at få fat i 6 fra 3 forskellige byer. Søndag den 29. maj. Jeg klarede endnu en 600 kilo sæk. Mandag den 30. maj. Endnu en. Jeg kunne knap nok bevæge mine fingre. Jeg var sikker på, at jeg havde beskadiget dem permanent. Jeg besluttede at begrænse mig til arbejdet med 3 sække. Da arbejdet med 5 sække simpelthen ville få udmattende. For en person. Tirsdag den 31. maj. Jeg blev nødt til at hvile hele dagen, da jeg var totalt udmattet. Jeg bad i dag. For første gang. I meget lang tid. Jeg forklarede Gud, at medmindre han ønskede, den marxistiske islamiske alliance skulle overtage Europa og fuldstændig tilintetgøre den europæiske kristendom, så måtte han sikre, at krigerne, der kæmper for bevarelse af den europæiske kristendom, overlever. Du må sikre, at jeg får gennemført min mission, og derved bidrager til at inspirere tusindvis af andre revolutionære konservative. Var jeg kommet tættere på Anders Breivik? Jeg var totalt fascineret af den her mand, jeg skulle spille. Og som jeg ikke engang vidste, om var psykopat. Eller ej. Så fandt jeg den her på Wikipedia.
3. februar 1983 blev den næsten 4-årige Breivik, hans halvsøster og mor indlagt ved familieafdelingen ved Statens Center for Barne- og Ungdomspsykiatri. Psykiater Per Olav Næs var leder ved institutionen. Han observerede, at drengen var ekstremt ordentlig, pedantisk. Stadigvæk vasker han hænderne og tørrer sig omhyggeligt om munden. Han bliver usikker, når han ikke finder tilstrækkelige systemer, og er meget optaget af at ordne ting pænt ved siden af hinanden. Han har svært ved at udtrykke sig følelsesmæssigt, men når der først kommer en reaktion, er disse påfaldende stærke. Næs og en anden psykiater fastslog, at forholdene i hjemmet ikke var gode nok, og at drengen burde flyttes derfra. Breiviks mor havde selv bedt børneværnet om aflastning, fordi hun oplevede sin søn som vanskelig. Drengen kom til at bo i et aflastningshjem i perioder, hvor også aflastningsforældrene skal have sendt bekymrende meldinger om hans udvikling. Børneværnet fulgte familien gennem et halvt år, men fandt forholdene acceptable. Breivik blev dermed boende sammen med sin mor og halvsøster. Hans mor har ikke ville løse Næs fra hans tavshedspligt, så han har ikke kunne forklare sig om familiens forhold i retten. Da det blev offentliggjort, at jeg skulle spille den her forestilling, der modtog jeg aggressive mails. Den her er fra en nordmand. Jeg håber, stykket om Breivik er det sidste, du nogensinde får at spille i din korte og patetiske såkaldte skuespillerkarriere. Folk, som sætter egen karriere over hensynet til 77 dræbte med deres pårørende, er ikke en skid værd. Du er åbenbart en af dem, din egoist. Håber, du sover godt om natten og har det godt med dig selv. Du har åbenbart ingen følelser og ligner Anders Bjerg Breivik, så de fandt den rette person til rollen. Der er heldigvis langt mellem folk, som er så pengegriske som dig, som ønsker at være talerør for Breivik. Måtte du og din familie brænde i helvede. Herefter blev teateret og jeg kastet ud i et mediecirkus. Men den historie kender I sikkert. Jeg ville vide alt om ham. Hvordan taler han? Hvordan danser han? Hvordan griner han? Kunne han glemme sig selv, når han var sammen med andre? Havde han venner? Ja, det havde han faktisk. På side 1414, der fandt jeg det her, hvor han beskriver sine venner. Den 27. april 2011 var jeg i hovedstaden. Tilbragte meget tid med mine venner til fester, forskellige sociale begivenheder. Jeg vidste, at det ville blive den sidste gang i meget lang tid, jeg havde mulighed for at nyde deres selskab. Og det der, det er John O'Callaghan. Drawn into the background. Og det der, det er Martin. Hey Martin. Martin og jeg, vi har været venner siden folkeskolens ældste klasser. Så det er jo næsten 15 år nu. Martin, hvad? Han har været en stabil ven igennem alle årene, selvom han har betydelige tillidsproblemer, der bunder i, at han blev mobbet som barn. Det er umuligt at komme helt tæt på ham på grund af disse psykologiske begrænsninger, men han er stadig en god ven. Og den typiske apolitiske karrierekyniker. Så er der Axel. Axel. Axel og jeg, vi har også været venner siden folkeskolens ældste klasser. Og Axels kæreste Syne. En trofast... Hvad? Axels kæreste Syne. En trofast arbejderpartistøtte. Så der er jo helt bestemt grundlag for uenighed der. Axel, han har omfavnet en livsstil, hvor
Karriere og familie er i centrum. Jeg har aldrig afsløret noget for ham omkring min involvering i modstandsbevægelsen. Jeg forsøger at undgå at diskutere politik med ham, da vi ideologisk er milevidt fra hinanden. Især efter han har omfavnet sit forlovedes politiske verdenssyn, som er ekstremt politisk korrekt. Jeg fremfører for det meste den mere moderate Fremskridtspartiet ideologi, når jeg taler med venner og venners venner, da det vil være for risikabelt at afsløre noget som helst om mine ideologiske standpunkter. Men Synne, hun synes jo selv, at det moderate Fremskridtspartiet er ekstremt, og hun har influeret Axel betydeligt. Hvad? Jo, Axel, det har hun. Axel, det har hun. Nå, lige meget. Det har hun. Og det er virkelig irriterende, men der er absolut intet, jeg kan gøre ved det. Så er der Peter. Peter har været min tætteste ven, siden vi mødtes på Oslo Handelsgymnasium. Peter? Hans forældre... Ja, det må jeg godt sige, ikke? Hans forældre, de flygtede fra den marxistiske, sovjetiske... Hvad laver du? Lad være! Ja, det som jeg sagde, hans forældre flygtede fra den marxistiske, sovjetiske union i 60'erne. Ja, han ved alt om mig. Ja, altså, lige på nær... Altså på nær min involvering i modstandsbevægelsen. Jeg kan huske, at jeg blev nødt til at lyve for ham, da jeg for første gang indledte et forhold til den tværeuropæiske modstandsbevægelse. Han var den eneste, der vidste, at jeg rent faktisk rejste til Liberia og London i 2002. Og jeg blev nødt til at fremvise et troværdigt alibi for ham. Peter, jeg rejser til Liberia for at undersøge muligheden for at smule bloddiamanter til London. Altså, det var jo et godt og meget troværdigt alibi, og han har aldrig stillet spørgsmål ved den eller nogen anden rejse. Aldrig. Altså, jeg er jo ikke den type, der tager let på at måtte lyve. Så jeg vil bare ønske, at jeg kunne fortælle ham alting. Men det kan jeg desværre bare ikke. Jeg ved, at han er langt fra at være så ideologisk sikker, som jeg er. Det vil bare være meningsløst at fortælle det til ham. Og hvad vigtigere er, hvis han vidste noget, så vil det belaste ham. Uvidenhed er lyksalighed. Det står det. Nå, jeg ved ikke engang, om Breivik vil være så fuld. Men jeg læste videre i manifestet. Prøvede at danne mig et overblik over hans politiske tankegang. Fordi han har langt fra skrevet al teksten selv i Han har langt fra skrevet al teksten selv i manifest 2083. Det er et kompendium, hvor langt størstedelen af teksten er copy-pastet fra forskellige højre radikale tænkere. Den største inspiration, ham der flittigt citeres, det er den norske blogger Fjordmand, som skriver på forskellige højre radikale hjemmesider, som for eksempel Gates of Vienna og Document.no. Grundtesen i manifest 2083 er, at den kristne kultur for tredje gang i historien er i en alvorlig og afgørende krig mod islam. Første gang var i 700-tallet, helt præcist i 732 under slaget ved Tours. Anden gang var i 1683, hvor det osmanniske rige blev besejret i slaget ved Wien, hvormed deres indtog i Europa blev bremset. Og den tredje krig, den foregår lige nu. Efter at have læst manifestet vil jeg våge at samle teksten i 4 hovedbudskaber. 1. Islam er en krigerisk kultur, der er uforenelig med den kristne kultur. 2. Kulturkonservativ nationalisme er den ideologi, vi bør indføre og tilslutte os, med henblik på at få genskabt vores oprindelige hvide og rene kultur. 3.
Marxisme og feminisme er ifølge kompendiet opstået i kølvandet på 2. verdenskrig og skyld i det forfald, vi er vidne til og lever i. 4. Ridderorganisationen Knights Templar har ifølge manifestet rødder i korsriddertraditionen. De skal træde i karakter, redde det norske folk, den vesteuropæiske kultur og ikke mindst race. Det har været fremført, at organisationen Knights Templar ikke findes, hvilket muligvis er sandt. Men det er bekendelser til en korsriddertradition. Det er ikke noget nyt. Det har man gjort flere gange igennem historien, for eksempel under borgerkrigen i eks-Jugoslavien, hvor katolske præster spillede en nøglerolle i forhold til at legitimere kristne korsfarers massakre. I dag benytter English Defence League, som Anders Breivik var medlem af frem til februar 2011, og andre højre radikale organisationer, også tempelridder og korsfarere som forbilleder for deres kamp mod muslimer. Som en service til det tænkende underjordiske netværk, som forfatteren håber at inspirere, er der i manifestet manualer for fremstilling af bomber, anskaffelse af våben, fjendeoptegnelse, dødslister, selvradikaliseringsanvisninger og andre konkrete opskrifter på, hvordan man iscenesætter og udfører terrorangreb. Var det dit mål, Anders Behring Breivik? At dit manifest det skulle læses, mangfoldiggøres, at du skulle omtales? Var det dit største ønske at erobre skærmene og brænde billeder af smerte og rædsel fast på nethinden af millioner? Er jeg din nyttige idiot? Sidder du i din celle og jubler? Det lykkedes. Der står en mand på et lille teater i København og læser højt af mine tekster. Han er mig. Jeg er en fiktion. En myte. Et brand. Jeg anerkender ikke norske rett. Jeg anerkender ikke norske rett, fordi at dere har fått mandatet deres fra politiske partier som... Jeg anerkender ikke den norske rett, fordi at dere har fått Jeg anerkender ikke norske rett, fordi at dere har fått mandatet deres fra politiske partier som støtter multikulturalisme. Jeg anerkender ikke den norske rett, fordi at dere har fått mandatet deres fra politiske partier som støtter multikulturalismen. Jeg tog til Tinghuset i Oslo for at observere Anders Breivik i den til lejligheden specielt byggede publikumsal, efter først at have fået en billet i receptionen, som derefter skulle tjekkes af en kontrollør. Breivik, han kom ind sådan her. Han var meget patentlig. Og når han græd, så gjorde han sådan her med munden. I want to clean this house. I
I want to clean up this mess. This place is dirty. This place is dirty, dirty, dirty. It needs to be cleaned. It needs to be cleaned. Okay, Anders Breivik. Hvorfor? Jeg er da også vokset op i et problematisk hjem. Mere eller mindre alene med min mor. Jeg lavede også graffiti, da jeg var yngre, Anders Breivik. Ja, det var da heller ikke noget, min far var glad for. Jeg elsker da også at spille computer. De samme spil som dig. World of Warcraft. Modern Warfare. Og jeg synes også, det er latterligt, når folk vil finde årsagen til dine handlinger. I computerspil. Eller, alle ved jo, at hvis man spiller længe nok, så bliver computerspillets virkelighed hængende i kroppen. Og selvfølgelig kan man da manipulere sig selv på den måde. Selvfølgelig. Og jeg er da også forfængelig. Jeg er da meget forfængelig. Jeg elsker at træne. Se mig selv i spejlet. Se mig selv som stærk, kraftfuld mand. Det er bare en væsentlig del af mit selvbillede. Og jeg kender også dit overlegne smil, Anders Breivik. Og ikke mindst usikkerheden, der ligger under. Og jeg lider da også af en form for storhedsvanvid. Præget af drømme om mig, der træder ud af mængden. Mig, der endelig viser verden mit potentiale. Ja, for jeg drømmer da også om at blive berømt. Og beundret. Men ikke bare fancy berømt. Men beundret, fordi jeg har udrettet noget. Og jeg lever da også med ridderforestillinger. Og voldsfantasier. Anders Breivik. Både dengang jeg var 7, 9, 13. Men også da jeg var 25. Og i går. I biografen. Jeg slås med sværd. Jeg skyder. Jeg redder nogen. Et land. Mit folk. Det er barnligt. Men jeg længes også efter en historie. En større mening. En utopi. Et andet samfund, der bygger på nogle værdier, som jeg kan tro på. Gud er død. Nå. Og kommunismen. Nå. Og nazismen. Ja, okay. Fint nok. Men også jeg oplever det, Anders Breivik, som pisse klaustrofobisk, hvis den her samfundsform, det skal være den bedste af alle samfundsformer. Jeg hader, at alt, hvad der er absolut, alt, hvad der har en værdi, som henviser til noget større, fantastisk, utroligt, mystisk, guddommeligt, uden for mig, alt det har vi ophævet og pakket ind i plastik. Sådan er det. Er det ikke rigtigt? Hvad, Anders Breivik? Og vi laver film om det, vi spiller computer, vi reklamerer for det. Men selve den store handling, sagen, det der er værd at kæmpe for og ofre sig for, det er ophørt med at eksistere. Og jeg får lyst til at råbe folk op. Hey, det kan ikke blive ved, fordi det kan ikke blive ved. Og vi kan snakke om, at det er sådan bla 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 bla. Og vi kan skrive bøger om, at det er det bla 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 bla. Vi kan lave film og teaterforestillinger om det bla bla bla. Og kunstværker, der udstiller det. Bla bla. Men selve evnen til at etablere forbindelse til den heroiske handling, den har vi mistet. Ikke? Anders. Og så kan man jo ligge om natten og drømme om, at man bliver berømt. At man får beundring, anerkendelse, at man bliver noget. Men man forbliver ingen.
Og det drømmer man om at gøre noget ved. Vise dem. Og man tænker, at inden for de givne spilleregler, de demokratiske, der er det ikke muligt. Og man ved, at det vil koste liv. Men et oprør uden blod. Vis mig det. Du kunne dræbe. Kan jeg? 1. 10. 77. This appears to be the work of the ultra-nationalists led by the shadow of Zakayev, one Vladimir Makarov. The Kremlin, however, sees it differently. The Prime Minister has pledged full support to aid in any way possible. Zakayev kept Makarov in check, but no longer. The world's man of action. Jeg besluttede i en periode at leve som Anders Breivik for at mærke, hvad det gjorde ved mig. Så jeg isolerede mig. Ikke på en gård, men i en lejlighed. Jeg talte ikke med nogen. Blokerede min telefon, læste i manifestet. Spillede computerspil. Modern Warfare, World of Warcraft, non-stop. Trænede ud fra de anvisninger, som Anders Breivik giver i manifestet. Tog de samme steroider, som jeg fik sendt fra Allen Shop. Samme sted, som Anders Breivik fik sine. Fordi jeg ville mærke, hvad de gjorde ved mig. Og de gjorde faktisk en hel del ved mig. Min fysiske ydeevne voksede. Blev kortlundet, aggressiv, og min krop ændrede form. Blev større. Jeg begyndte at meditere. Bushido-meditation, som Anders Breivik benyttede. Det er en japansk meditationsform, hvor man anskuer sig selv som allerede død. Den blev praktiseret af japanske soldater under 2. verdenskrig. Den sætter ind i en trance-tilstand. Den gør en i stand til at undertrykke følelser. Når det virker faktisk. Jeg begyndte at gå til skydning. Modtog skydeundervisning. Nød virkelig fornemmelsen af at have et våben i hånden. På nettet, der bestilte jeg den samme uniform som Anders Breivik. Det er den, der hænger dernede. Jeg læste de tekster, var på de hjemmesider, som Anders Breivik anbefaler. Og jeg mærkede, hvordan en mistænksomhed over for muslimer blev aktiveret. Og jeg begyndte at frekventere højre radikale miljøer. Ordet Eurabia, det optræder 174 gange. Eurabia, det er en sammentrækning af ordene EU og Arabia. Det er en politisk teori, der bygger på ideen om Europas gradvise demografiske selvmord. Der foregår med andre ord en islamisering og arabificering af Europa. Livmoderen er kamppladsen. Islamiseringen foregår ved, at arabiske kvinder føder europæerne i undertal. Teoriens ophavskvinde hedder Giselle Littmann. Hun skriver under pseudonymet Badior. Hun mener, at Europa og den arabiske verden har oprettet fælles organisationer og en fælles udenrigspolitik, der har til hensigt at sprede islam og islamiske idéer i Europa. Hun er uddannet historiker, har briefet kongressen i USA, holdt taler ved en række toneangivende universiteter, blandt andet Georgetown University, Brown, Yale, Columbia. De her idéer blev i 2006 beskrevet af The Economist. De her tanker og idéer, de begyndte at sive ind i mig. Og jeg mærkede, hvordan mit fornuftige overjeg langsomt bukkede under. Jeg undgik gader, hvor jeg vidste, der var mange indvandrere. Jeg begyndte at komme i tvivl om det Breivik og hans meningsfæller skriver var sandt. Fordi de vil jo ikke det samme samfund som os. Eller vil de? Hvem er de? Altså, jeg ved jo godt, at de ikke er alle, men de er der. Og jeg kan ikke se forskel. De har jo deres tro, som de tror så meget på, og som de vil gøre alt for. Dø for. Og hvad gør de, når frustrationerne får fat? Hvad gør de, når arbejdsløsheden æder af dem? Hvad gør de, når fornemmelsen er, at hver anden rangsborger gnæver hul i dem? Hvilken gift løber ud af det hul? Jeg begyndte at se
ind i Breiviks verden. Ladies and gentlemen, welcome to the Terror Tonight talk show, the only show in the world that's really got him all the way from BEA beautiful Norway. Please give a big warm welcome to Anders Bering Breivik, ladies and gentlemen. All right, let's be serious now. You killed a lot of people. You got an entire nation in grief. Was it really necessary to perform such cruel actions to bring home your point? Are you gonna tell me that you're not haunted by the ghost of guilt at night? People will say that the person who executed July 22nd cannot be empathetic. He must be a monster from another planet. But you ask if I possess emotions and empathy? One can say I was pretty normal until 2006. At that time I started the deemotionalization through meditation. But to kill Mr. Breivik? How'd that make you feel? Or maybe even more important, how do you feel right now? To be able to attack somebody in any way, you must legitimize it to yourself. Norwegian Afghanistan soldiers don't see Afghans as equals. They see them as inferior cavemen. If they saw them as equals, they wouldn't be able to kill them. That is a basic principle in warfare. Do you believe in God, Mr. Breivik? Because as you know, I do. And I think you just bought yourself a one-way ticket to hell. Was it worth it? I don't understand why so many people can completely ignore the current situation without doing anything. How can they look their kids in the eye in the future knowing that they have done nothing? How can they even act so suicidal and continue to vote for political parties that support multiculturalism? Their children are the ones who will have to fight in the coming civil war against the Islamist, multiculturalist, Marxist alliance. They will ask their parents, why didn't you do anything? How could you allow this to happen? All right. I think you proved your point now, young man. But tell us, Mr. Breivik, how did it all begin? Jeg kom i kontakt med serbiske kulturkonservative gennem internettet. Det resulterede i min kontakt med flere nøglepersoner i Europa. Formningen af den gruppe, som senere grundlagde den militære tribunaleorden PCCTS Knights Templar. Jeg kan huske, hvordan de foretog en komplet screening, baggrundstjek, for at sikre sig, at jeg havde den rette kaliber. 2 af gruppens medlemmer var forbeholdne over for at invitere mig ind, på grund af min unge alder. Men gruppens leder insisterede på mit kandidatur. Anders Bering Breivik, du har i retten erkendt, at din historie er pompøs. Der var kun 5 personer ved genetableringen af Tempelridderorden og tribunalet, men der var 25-30 deltagere til de 2 møder i Baltikum. De kom fra hele Europa. Alt teknisk udstyr, telefoner med videre. Strengt forbudt. Hvorfor lyver du? Det var ikke den stereotype højrefløj, fuld af underprivilegerede racistiske skinheads med hissig temperament. Tværtimod. Det modsatte. De fleste var succesfulde entreprenører, forretningsfolk, politiske ledere. Nogle med familie. For det meste konservative kristne, men også agnostikere. Endda ateister.
Som jeg fortalte i sidste time, så har den europæiske borgerkrig altså 3 faser. Lige nu er vi i fase 1, som lidt forenklet tog sin begyndelse i 1999 og vil vare frem til 2030. Vi er altså 14 år inde i den første fase. Ser vi på den anden fase, så vil den strække sig fra 2030 og frem til 2070. Borgerkrigens tredje fase vil strække sig fra 2070 og frem til 2083. Den europæiske borgerkrigsfase 1, som vi altså er i nu, har 3 ganske specifikke kendetegn. Den islamiske procentdel af den oprindelige befolkning i de europæiske nationer vil nu plus minus ligge mellem 2 til 30%. Der vil være det, man kalder open source krigsførelse og militære overraskelsesangreb. Fra hemmelige operationelle celler. Nå nej, men det betyder egentlig bare, at operationer som dem, kommandør Breivik har udført, støt og roligt vil vokse i antal og omfang frem mod 2030. Yderligere konsolidering af konservative kræfter, jo, men det betyder egentlig bare, at flere og flere vil slutte op om den her sag, med eller uden våben. Så er vi kommet til den europæiske borgerkrig, fase 2, som strækker sig fra 2030 og frem til 2070. Nu vil den islamiske andel af de oprindelige europæiske befolkninger være vokset til 15-40%. Flere og flere europæere indser nu nødvendigheden af den her sag, og der vil opstå mere avancerede former for modstandsgrupper, både militære og ikke-militære. Så er vi kommet til den europæiske borgerkrig, fase 3, som vil strække sig fra 2070 og frem til 2083. Den endelige fase. Nå, Olaf Højgaard. Hvor politisk korrekt er du? Det er jo nu i forestillingen, at du skal fortælle, at i Frankrig fik præsidentkandidaten Marine Le Pen fra Front National støtte af knap 18% af vælgerne. Det er jo nu, du skal være så politisk korrekt,
at du fortæller, at i Østrig er der flere højre nationale partier, som tilsammen får støtte fra knap 30% af befolkningen? Er det ikke nu, Olaf, at du skal fortælle, at i Italien vokser Lega Nord stærkt, på grund af modstanden mod indvandring fra de nordafrikanske muslimske lande? Det er jo nu, Olaf Højgaard, at du skal fortælle, at i Sverige fik det immigrationsskeptiske parti Sverigedemokraterne et flot valg ved det seneste rigsdagsvalg. Og så skal du også lige have den med, at i Belgien støtter partiet Vlaams Belang sig på 15% af befolkningen med en politik, der ligeledes er rettet mod indvandringen og multikulturalisme. Og lad os nu også mindes, Olaf Højgaard, at i Holland har Geert Wilders med sit frihedsparti siden valget i sommeren 2010 bragt sig i en situation, hvor partiet er tungen på vægtskålen. Og i dit land, Olaf Højgaard, i Danmark, har Dansk Folkeparti gjort kritik af indvandring legitim. Et folketingsmedlem har offentligt udtalt, at muslimer voldtager deres døtre og slår dem ihjel bagefter. Og i Norge, Olaf Højgaard, husk at fortælle, at i Norge har Fremskridtspartiet været kritiske over for indvandring og forsøgt at fremme en dagsorden om, at multikulturalisme og indvandring er en trussel mod norsk kultur. Partiet er vokset stødt. 22,1% af stemmerne fik det ved valget i 2005. Partiet står til tilbagegang som en konsekvens af min aktion. Men det er midlertidigt. Dybt nede i folkesjælen rumsterer en forankring i sprog, historie og en forestilling om, hvad det vil sige at være et folk, en nation, en race. Den vil sætte sig igennem, Olaf Højgaard. Husk på, der er 61 år til 2083. Vi har masser af tid. Men i virkeligheden, Olaf, er du ikke bare interesseret i at stå på scenen og spille mig? Er du i virkeligheden ikke lige glad, Olaf Højgaard, med Europa? Så go ahead. Kast lys over mit mørke. Gå i et med et menneske, der har radikaliseret sit sind, så han kan begå en politisk terrorhandling. Jeg begyndte at skrive scene 1 til den forestilling, jeg skulle spille. Jeg begyndte at forestille mig scene 2. På overfarten husker jeg, at der var kaptajnen og en anden person i styrehuset, tror jeg. Jeg tror, at kaptajnen kom ned og hilste på. Jeg husker ikke helt, hvad vi snakkede om. Så begynder han at spørge mig, hvilket politidistrikt jeg var fra. Jeg tror, jeg præsenterer mig som Oslo politi, at jeg kom fra Grønland eller PST. Jeg husker det ikke helt. Efter jeg havde snakket med ham i 5 minutter, mærker jeg, at han bliver mistænksom.
Han begynder at stille sikkerhedsspørgsmål. Om jeg kender den og den i PST. Jeg var næsten paralyseret. Jeg var meget nervøs. Jeg tænkte, jeg har utrolig lidt lyst til at gøre det her. Jeg svarede efter bedste evne, så kom han med et opfølgningsspørgsmål, og så afbrød jeg ham og sagde, jeg foreslår, at vi går op til hovedhuset, så briefer jeg om, hvad der er sket i Oslo. Så nikkede han anerkendende. Monica Berntsen gik foran mig, og der tænkte jeg, det er nu eller aldrig. Og jeg havde et 17-skudsmagasin, og jeg havde ingen hjelm, men jeg havde sekundærvåbnet i hylstret, og jeg gik med riflen i hånden i en pose. Og der tænkte jeg, det er nu eller aldrig. Enten så må jeg lade mig pågribe nu, eller gennemføre det, som jeg har planlagt. Og det minut, som gik, virkede som om det var et år. Jeg tænkte sådan, altså virkelig, hele min krop forsøgte at kæmpe imod, da jeg tog våbnet i hånden. Der var på en måde 100 stemmer i hovedet, som sagde, gør det ikke. Og så... Bistandsadvokat Mette Yvonne Larsen, undskyld administrator, vi får besked på, at Breiviks stemme høres dårligt. Breivik får besked om at sætte sig nærmere til mikrofonen. Og da holdt jeg altså en pistol i hånden. Der var kugler i kammeret på den. Alt var klart. På det tidspunkt vidste jeg, at der var 3 personer bag mig. Jeg var omringet af 5 personer. Jeg vidste, at hvis de fattede mistanke, ville de overmande mig. Men da vi begyndte at gå op over, tog jeg pistolen ud. Jeg tænkte, det er nu eller aldrig. Det øjeblik varede et år. Jeg husker, at da jeg løftede våbnet, må jeg have brugt lang tid, for Monica sagde, du må ikke pege den imod ham. Der var hans hoved vendt mod huset. Det var en professionel person, som let kunne afsløre mig. Og da, lige efter hun sagde det, pegede jeg våbnet mod hans hoved, trykkede af en gang og skød ham i hovedet. Så vendte Monica sig, begyndte at løbe i en anden retning. Så skød jeg mod hendes hoved. De lå ikke så langt fra hinanden, så jeg skød ham 2 gange i hovedet. Så gik jeg hen til hende og skød hende 2 gange i hovedet. Så begyndte nogen at skrige. Det var folk ved huset og en vagtmand, som ikke var så langt fra mig, 5-10 meter. Han løb væk fra mig, og jeg hævede våbnet mod ham. Han var for langt væk, til jeg kunne skyde ham i hovedet, så jeg affyrede et stopskud, og så skød jeg ham. Så havnede jeg i en choktilstand. Jeg husker ikke så meget fra Udøje. Jeg husker i alt 10 minutter, så jeg ved egentlig ikke, om jeg skød mod huset, om jeg bare gik mod huset og begyndte at gå mod cafébygningen. Jeg tror, folk løb i alle retninger, og jeg fulgte bare den største strøm, og det var op til cafébygningen. Jeg løb ikke. Jeg gik ikke hurtigt, men roligt. Jeg havde meget udstyr på mig, så jeg havde ikke mulighed for at løbe, så jeg går roligt imod dem. Folk ser forskrækket ud. De ved ikke, hvad der foregår. Jeg tror, jeg stiller et spørgsmål. Hvad foregår her? Hvad er der sket? Nogen siger, du skød ham. Du skød ham. Der stod jeg foran cafébygningen. Der var mange ved indgangen til cafébygningen. Der tror jeg, pistolen var i hylstret. Jeg tror, jeg hæver riflen mod cafébygningen, og det er muligt, at jeg skød nogen i nærheden. Så skød jeg på skud mod et af vinduerne, hvor der stod en del folk, og der blev totalt kaos. Folk løb i alle retninger, og jeg tænkte, der skal jeg gå ind og henrette så mange som muligt derinde. Og fordi jeg kommer ind i bygningen, skifter jeg fra riflen til klokken. Jeg husker ikke, om jeg brugte magasin. Jeg tror det ikke. Så kommer jeg ind i den første gang, som er det første rum. Jeg fortalte politiet, jeg husker ikke noget fra det rum. Der var meget blod på væggene, da jeg var der efterfølgende. Jeg har siden lært, at jeg dræbte 6-7 mennesker i rummet med klokken, men jeg har ingen minder fra det. Når jeg kommer ind i det store rum, har jeg ganske mange minder. Der var nok cirka 15 personer derinde, og jeg husker et klaver, som stod i højre side.
Jeg har tænkt over min postoperationelle situation. I tilfælde af, at jeg overlever en succesfuld mission og skal gennem en multikulturalistisk retssag. Når jeg vågner på hospitalet, efter at have overlevet de skudsår, jeg er blevet påført, indser jeg, at jeg er vågnet op i en lorteverden. Et levende mareridt. Ikke alene vil alle mine venner og min familie afsky mig, kalde mig et monster. De samlede globale multikulturalistiske medier vil finde et utal af måder. Karaktermyrde, bagvaske, demonisere mig på. De vil formentlig gøre alt i deres magt for at skjule sandheden om mig, tempelridderne og vores sande formål. Og der forsøger at få revolutionære konservative til at afsky mig. De vil stemple mig som racist, fascist, et nazi-monster, som de normalt gør med alle, der er i opposition til multikulturel marxisme. Fordi jeg er manifestationen af deres værste mareridt. Vil de sikkert give mig den komplette propaganda-voldtægtspakke og sprede følgende anklage. Pædofil. Involveret i incestuøse aktiviteter. Homoseksuel. Psyko. ADHD. Tyv. Uuddannet. Indavlet. Vanvittig. Sindssyg. Et monster. Etc. Jeg vil blive stemplet som det største nazimonster siden 2. verdenskrig. Jeg har en ekstremt stærk psyke. Stærkere end nogen, jeg nogensinde har kendt. Men jeg overvejer seriøst, om det er biologisk muligt at overleve den mentale tortur. Koblet med den fysiske tortur, jeg har i udsigt, uden totalt at bryde sammen på et psykologisk plan. Retten er sat. Retssagkyndige Torgeir Husby og Synne Sørheim har ordet. Sagkyndige. Vil vi nu gennemgå de træk ved tiltalte, som vi lægger til grund for vores diagnose, paranoid skizofren. Tiltalte lider af A. Observeret har vrangforestillinger om perception og kontrol. Han mener at være i stand til at vide, hvad andre tænker og mener. Denne evne har han opnået gennem tusindvis af timer som sælger. Han mener at være i stand til at forudsige med 70% sandsynlighed, hvad en person tænker på. Fænomenet vurderes som psykotisk funderet. B. Grandiose vrangforestillinger, der kan betegnes som bizarre.
Han mener, at der er en reel mulighed for, at han kan blive indsat som regent i Norge efter et statskup og magtovertagelse. At hans organisation Knights Templar vil overtage magten i Europa, og at han har mandat til at afgøre, hvem der skal leve og dø. At han er pioner i en europæisk borgerkrig, at han mener, at venner, ham selv og hans familie står over for snarlig udryddelse. C. Observeret har forfølgelsesvrangforestillinger. Han mener sig truet på livet af Arbejderpartiets politik, som vil føre til sin etniske kulturs undergang. Han har mistanke om at være aflyttet og filmet i sit hjem. Han er bange for smitte og stråling. Han mener at modtage meldinger i koder, forstyrrende sansebedrag samt hallucinationer. Hvis et al-Qaida-medlem havde sprunget en bombe i regeringsbygningen i Oslo, og efterfølgende slået 69 unge ihjel på en sommerlejr, ville man aldrig have diskuteret, om vedkommende var sindssyg. Man vil kalde det terror. En krigshandling. D. Observeret har associationsforstyrrelser. Han er vanskelig at følge, fordi han hurtigt skifter tema og associerer umådeligt rigt. Hans associationer bringer ham altid stort set og uanset indfaldsvinkel tilbage til sit politiske budskab, sin oplevede mission. Han fortæller om og om igen de samme detaljer om ridderskab, radikaliseringsproces, Knights Templar og statskup. E. Observeret fremstår emotionelt afladet. Han fastholder, at det var retfærdigt, at ofrene blev dræbt, angrer ikke og føler ingen skyld. Han er mimikfattig og har let stirrende øjne. Han er ikke i stand til at genkende eller beskrive sine egne følelser. Jeg har begået den største terrorhandling siden 2. verdenskrig. Det er ikke antallet af døde, der gør min handling stor. For terrorisme handler ikke kun om antallet af døde, men om hvilke billeder du er i stand til at producere. Og hver dag under retssagen producerede jeg live. Breivik havde til hensigt at bombe Aftenposten. Breivik havde planlagt en skydebaseret operation rettet mod regeringskvarteret. Breivik ville dræbe Gro Harlem Brundtland med en bajonet under oplæsning af et digt. Breivik ville angribe en konference med hundredvis af journalister. Breivik skånede en lille dreng. Breivik grinede, mens han skød. Og medierne med deres påtagede, sobre andægtighed lagde sig for mine fødder som en liderlig sov. Åbnede hun alle sine huller, og jeg knippede. Og de bloggede, og de twittede, og de sms'ede, og de opdaterede, og de sendte live fra min scene. Mit show. Breivik har små svedperler på sin pande. Breivik løfter sit glas. Breivik drejer hovedet. Breivik ryster på hovedet. Breivik smiler. Breivik græder. Breivik laver en højere ekstrem hilsen. Breivik, Breivik, Breivik. F. Observeret har haft tilbagevendende suicidale tanker. G. Observeret gør flittigt brug af neologismer, det vil sige selvopfundne ord som nationaldarwinist, EU-SSR-ideologi, suicidalmarxist, suicidalhumanisme og ridderjustitiarius. Alle selvopfundne ord, der peger i retning af en selvopfunden verden. H. Observeret lider af groft upassende affekter. Ler i upassende situationer. Disse træk er mere end fyldestgørende i forhold til kriterierne for en paranoid skizofren diagnose. All of me. Why not take all of me? Can't you see? I'm no good without you. You took the part that once was my heart. So why not take all of me? Og nu vil jeg give retssagkyndige Agner Aspås og Terje Tørrisen ordet. Tiltalte lider ikke af vrangforestillingslidelsen paranoid psykose. Hans tankeprocesser er udtryk for en ekstrem politisk opfattelse og deles af en ideologisk subkultur.
Tiltalte har bevidst negligeret modforestillinger til denne politiske vision. Derudover er tiltaltes funktionsniveau for stabilt og velfungerende. Tiltalte er i stand til at moderere sine udsagn og har ved flere lejligheder svaret strategisk på spørgsmål under samtalerne. Begge dele falder uden for, hvad man vanligvis betegner som psykotisk adfærd. Jeg skabte et narrativ, tog kostyme på, levede mig ind i rollen. Det hele stod i drejebogen. Den var sendt til jer. Alt var beskrevet og forudsagt. Snart vil unge arbejdsløse fra Napoli til Odessa tatovere Malteserkorset ind i huden og begynde at hilse. Og så vil vi begynde den nødvendige udrensning. Og det vil gå ud over dig. Dig. Og dig. Vi mener derimod, at tiltalte lider af grandiose forestillinger, samt opfylder kriterierne for lidelsen antisocial personlighedsforstyrrelse. Ringeagt for egen og andres sikkerhed, kronisk løgnagtighed, manglende evne til at følge samfundsnormer. Desuden opfylder han 7 af 9 kriterier for en narcissistisk personlighedsforstyrrelse, har en grandios selvopfattelse, er optaget af fantasier om ubegrænset succes, magt, mestring, tror han er speciel og kan blive forstået af eller bør associeres med mennesker, som også er specielle eller af høj status, kræver betydelig beundring, har en følelse af at have rettigheder, mangler empati. Vi er dog enige med vores kolleger i, at der er stor risiko for, at tiltalte vil begå vold i fremtiden, men understreger, at en antisocial personlighedsforstyrrelse og en narcissistisk personlighedsforstyrrelse ikke er tilstrækkeligt til, at han kendes utilregnelig i gerningsøjeblikket. Vi har mere stærk dramatik på programmet, når vores teaterfestival fortsætter i morgen, nemlig Strindbergs Faderen. Ritmesteren Adolf og Laura er gift. Sammen har de datteren Bertha, men ritmesteren får den tvangstanke, at Bertha ikke er hans barn, og det får fatale følger. Se historien om manden og kvinden som dødsfjender med barnet som gidsel. Det er i morgen kl. 21 her på DRK. Om lidt skal vi til USA. I begyndelsen af det 20. århundrede forlod mange deres usle tilværelse i Europa for at prøve lykken i Amerika. De gik i land på den lille ø Ellis Island, og den skal det handle om